try it, man. Just try it. Do it, man. Is it good? Looks like it. Oh, man. Wow, man. Wow. Wait, what is this? It's a new mask, but new Rollins. Oh, yes, it's very good. Yeah. Why don't you look at my gear? Oh, man. Look at mine. I have something. It's cold. I didn't hit you. That's good. Cyberman! I'm coming to kill you now. I'm coming to fucking kill you. You want to end up like him, huh? You want to end up like him, huh? What, man? What? I can't kill you. Coming to join. Criminals. Fuck that. I know somebody who has died of doing this shit, man. Yes, I do so. Filmer? Hả? Ser ud som om, jeg tager med. Okay. Så jeg finder. Jamen, det sagde den også, kan Det her med. Det fylder sig den tætte som lys. Skal jeg have det med? Skal jeg sige? Hvad skal jeg sige? Hvad skal jeg med? Spark med at sige den platte. Jeg har en eller anden platte. Jeg skal sige hvad? Du skal få det. Du kommer ind, når jeg har samlet det her. Det er en prøve. Filmer ikke, vel? Jo! Ej, stop her. New release. Now it's called Cyberman 2! Hey, Rockjord! Hvad så om kommet? Jamen, kan du bestemme fuldt med? Holy shit! Yeah, man. Yeah, right. It's still full. That's good stuff. Yeah, man. That's You it. buy something? How much? How much is it? 50 grand, man. I got 50 grand. You good? What the fuck is your move, man? Yo, motherfucker. Oh. Shit. Ah. Those planks. Ah. Now, that's what I would say. Those scum die. Watch that scum die. Okay. Nå, det er hovedet. Au, min
mit øje, hva'? På hele forskerne helt præcise tal på, hvor meget fosfor der strømmer ud i vandløbene. Fordelt over hele landet tager 13 målestationer hver time. Vi har undervurderet fosfor. Skal du op til nu? Ved du, hvad du optager? Du optager. Ej, hvor er det tæt. Ej, hvor er det heldigt. Jeg får igen film herovre. Okay, så jeg vil bare skrive det endnu. Skal den rette til? Okay, filmer du nu? Ja. Jeg skal også den der væk. Prøv lige at hoppe en gang. Alexis. Rammer lige. Filmer du nu? Mm. Hey, film mig her. Du kan altså ikke baglæns. Nå ja. Okay, stop. Hey, stud. Ja. Slet ikke. Det er så farligt. Jeg synes ikke, du er grim. Hej, Anja. Du er, mand. Hov. Ja, film, hvad hedder Filmerne. Anja. Det her, det er Andreas'. Film hende, så sender vi båndet hjem til hendes far. Hey, prøv at lade sådan en stor påndel i hovedet, Andreas. Andreas. Yeah. Slå lige påndel i hovedet. Tag det nu for helvede, jeg vil ikke sige smitten bare. Ej, kom over. Lugter du det godt? Du ville have kastet den på mig, så fuset. Over i den kasse. Kæmper, var det godt. Går du ikke lidt op? Hvor er Star Trek 6? The Undiscovered Country. Oh my god, that's the funky shit. Hvor er fjernbetjeningen? Det kravler altså Ja, op prøv. på den side. Ja, der. Rækker du mig ikke dernede? Fjernbetjening. Filmer I nu? Shit. Men også det der, må jeg kaste noget heroppe fra og ned? Vi er alle sammen i Alle sammen. Der er lys på. Men den er ikke så høj, når først den kommer ind i filmen. Så kører den hammer der. Fik du det med? Ja. Vil du gøre det på? Så er det Stop den nu. Så får jeg det se. Så prøver vi. Blod. Ja, Andreas har lige plads. Og det passer til musik. Det passer til musik. Ja. Hvor er den henne nu? Jeg kan ikke finde den. Den er her. Der, ja. Vi skal filmes bagfra, hvis det Ja. er på mit billede. Og så kan jeg Okay, stop. Ej, se. Men vi kommer bare i gang i. Ikke kun. Brexit. Captain's log, Det er USS Zulu. Excelsior. Han har fået sit eget Dr. skib. Sulu, After 3 years, I've concluded my first assignment as master of this vessel, cataloging gaseous planetary anomalies in Beta Quadrant. Det går væk. We're heading home under full impulse power. Den sidste Jeg synes, der er gang i dig derude. Der er du gang i, mand. Function well. Filmer du det? We've completed our experiment. Nej, det her det er min naturlige råvarer. Jeg har lige fået farven ud af håret, som ellers var i. Det er også meget godt, altså.